That's why you start. Sind live nu. Hello, friends. Vi er ved at være klar. Vi skal lige have folk med, inden vi starter ægte. Så er der en med. Så er der tre med. Tre med. 14. 14. Hej. Og 34. Og 34. Jeg er meget, meget... Jeg kan lige sniksnakke lidt, inden at alle kommer i gang. Men jeg vil bare sige, at jeg er meget spændt på, hvor mange der kommer til at se med i dag, fordi der er nok 30 grader udenfor. Og når jeg er færdig med det her, så skal Maja og Magnus ned og bade på stranden. For der er meget, meget varmt udenfor. Så det bliver lidt interessant, hvor mange der ser med. Hvor mange er vi på, Magnus? 140. 140. Så tænker jeg, at vi starter lige så stille ud. Jeg vil starte med at præsentere, hvem vi er. I dag er vi mig, og vi er... Jeg kan godt filme mig selv. Jeg kan godt filme mig selv. Vi er Magnus, og vi er Heidi. Og i dag der kommer vi til at prøve, hvor at det er Heidi, så når der er nogle spørgsmål, der kommer ind, så er det Heidi, der stiller dem. Så hvis I ved, hvad er det for en stemme, vi ikke kan se, så er det bare Heidi. De spørgsmål, som vi ikke tager løb med, mens vi bager, det kommer Lisbeth til at svare på, som er hende, der sidder på chatten, hvor hun sidder og skriver, hvis der er noget, I skal have svar på. Og inden vi går helt ægte i gang, så bliver jeg nødt til lige at vise, hvad jeg har på. Jeg har taget... Prøv lige at kigge det her seje forklæde. Og jeg bliver nødt til at fortælle, hvor det kommer fra. Fordi jeg har fået en gave fra Lone fra Minnesota. Så jeg håber så meget, at Lone hun ser med. I må meget gerne skrive, hvor I kommer fra. Og så håber jeg virkelig, at Lone hun er her, fordi hun har sendt det her fra Minnesota. Og det synes jeg, at det er mega sejt. Jeg elsker det. Jeg elsker det, altså. Lone hun er fast seer, og... Jeg har taget det her på for at gøre hende glad. Kan du se, om hun er der, Magnus? Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, jeg har ikke set noget. Vi har ikke set Lone endnu. Ikke endnu, tror jeg. Lone, jeg håber, du er der, og ellers håber jeg, du ser den senere, fordi det her, det er til ære for dig. Godt. Nu skal vi i gang med bagning. Hvis du lige filmer mig om de ingredienser, som vi har hernede på bordet. Vi skal bruge noget husplads, vi skal have noget karamelsauce, vi skal have noget mandelaroma, rød farve, noget vaniljepaste, nougat, æbler, makroner, mandler, citron, altså den her kage, min mor har sagt, at den er på top 3 over de bedste kager, hun har smagt. Så. Lone skriver, det er jeg. Så Lone hun er her. Lone er der. Se Lone. Jeg elsker det. Godt Lone. Jeg vil bare sige, at jeg elsker det her. Prøv at se her. Jeg kan have min telefon, og jeg kan have ingredienser, jeg kan have redskaber. Elsker. Godt. Vi går i gang. Det første, vi skal have lavet, det er vores æblechips. Men inden at jeg lige starter, så skal jeg lige se på min liste, hvad det er, jeg skal huske at sige. Nå jo, nu ved jeg det. Hvis det er, I bager med, så husk at hashtag bag live med liv, når I lægger jeres kage op. Og den her gang, der kan I vinde et flødebollekit. Fordi næste gang i live, der skal vi lave bryllupsflødeboller. Det er altså ikke så god kvalitet. Er det dårlig kvalitet? Ja, skal vi prøve at... Siger folk, der er dårlig kvalitet? Ja. Ja, det er mange. Der er mange, der siger dårlig kvalitet. Okay. Skal vi prøve lige at... vi bliver nok nødt til at stoppe og så starte igen. Nej, kan du ikke lade den være på pause? Kan man det? Ja, hvis du bare går ud af det. Vi går lige ud, venner, hopper på wifi, og så går vi tilbage. Det tror jeg godt, man kan. Ja. Vi prøver lige. Ja. Jeg tror, vi... Nej. Er vi der? Jo, jeg tror, det virker. Er vi der? Kan folk lige sige, om vi er tilbage? Ja, I må gerne lige sige, om vi er tilbage, og om er kvaliteten bedre også? Ja. Godt. Nu går vi i gang. I må gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvor I ser med fra i landet. Det elsker jeg altid at høre. Jeg elsker, når vi har folk med fra diverse steder, både i Danmark, men også i udlandet. Det synes jeg, det er fantastisk. Særligt Lone fra Minnesota. Og jeg vil lige sige, Lone fra Minnesota, hun har også lavet den her til mig. Sådan en lille donut cookie taske. Og hun har altså også lavet en til sorte næb og mor, og det synes jeg, det er... Jamen, jeg elsker det. Elsker det. Vi går lige så stille i gang. Skriv gerne, hvor I er med fra. Så hører vi lige løb med, hvor I eller andet det kommer fra. Og nu skal vi i gang med at lave æblechips. Jeg har printet min opskrift. Der ligger sådan en pdf inde på hjemmesiden. I kommentarfeltet, der kommer Lisbeth til at fastgøre... Jeg ved ikke, om hun allerede har gjort det. Men der kommer hun til at fastgøre en... et link, så I kan komme direkte ind til selve opskriften. Og ellers så ligger den også inde på... Ligger den inde på appen? Ja. Ja, ellers så ligger den inde på appen. Det vi starter med, det er, at vi skal have lavet vores æblechips.
Jeg har taget et mandolinjern. Hvis man bruger et mandolinjern, så skal man ikke skære sig. Fordi jeg har sådan en her. Kan man se den? Kan man se det her? Der? Kan man se den der? Ah, det går jo sikkert i kategorien under ar, gør det? Det var et mandolinjern, der smadrede mine fingre, så man skal passe på. Og der tager man og vender æblet på den her måde, altså sådan at man skærer den her vej. Jeg har lavet de her æbler på mig og dit bagekurser, og der er mange, der skærer den her vej. Det skal man ikke. Det er den her vej. Hvis du ikke har et mandolinjern, så skærer man bare... Jeg skal lige se, om det her er for tyndt. Det er det ikke. Så skærer man bare med en kniv. Helt, helt tynde skiver. Og nu kan I se her, nu kan jeg lige prøve at vise jer, hvor tynde de er. De er sådan helt papirstynde. Sådan der. Kan du se det? Hvis det er, at man har svært ved at skære dem så tynde her, så gør det ikke noget, at de bliver, altså at de er lidt tykkere. Det tager bare lidt længere tid i ovnen. Så man kan sagtens også tage en kniv. Man kan også lave dem med pærer, og man kan også lave dem med appelsiner. Men appelsiner tager rigtig lang tid, fordi der er sygt meget saft i dem. Nu skal I prøve at se, dem her, det er dem, jeg elsker allermest, når vi kommer hertil. Hvor at, okay, der er så ikke en, der er helt allerede. Jo, her. Dem der. Der er sådan en lille blomst inde, I kan ikke se det. Og det gør altså ikke noget, at der mangler noget sådan her, fordi det gør, at I kan se, at de bliver sådan ukurante. Det ved jeg ikke, om det hedder. Men jeg synes, det er sejt. Godt. Når vi har gjort det, så tager vi en skål. Der kommer vi en lille smule vand i. Et par spiseskefulde, så tager vi vores røde farve, og her er det mega smart, at det er, hvad hedder det, konditorfarve, fordi at der skal man ikke, hvis det havde været pastafarve, så skal man til at røre det ud i det her vand, og det er mega irriterende, så derfor er det smart, at det er konditorfarve, fordi den er i forvejen mega flydende, og så er det nemt at få det i. Så gør man bare sådan her, tager simpelthen bare sine æbler, dypper. Nu kan jeg se, at jeg synes gerne, at den må være en lille smule mere rød. Og det her, det tager jeg altså på gefyle. Der står i opskriften, hvor meget man kunne bruge. Men jeg tager simpelthen bare mine æbler her. Dypper. Ned i farven. Og så lægger jeg den på en brædepande med bagepapir. Har folk skrevet, hvor de ser med fra, Heidi? Ja, de er fra hele landet. Der er fra Esbjerg og fra... Fredericia, Kolding, Herlev, Åbyen. Åbyen, det lige her. 10 år fra Jørgen. Ja. Nordenskov, ved jeg ikke engang, hvor er han. Og hvor mange har vi med? Vi har 496. 500. Det er meget sejt på en søndag, hvor vejret det er så fantastisk. Det må jeg sige, venner. Så det her, det er en meget, meget stille og rolig opgave. Det er simpelthen bare, og man kan sige, hvis det nu var, I skulle lave en kage, hvor at den havde blåt udtryk, jamen så i stedet for at komme hindbær på toppen af den her kage, så kunne man komme blåbær og så farve æblerne blå. Man kunne også komme noget andet på toppen. Man kunne komme stikkelsbær på toppen, og så kunne man farve æblerne grønne. Altså der er rigtig, rigtig mange muligheder for at give de her æbler alle mulige forskellige udtryk. Der er overskyet i Aarhus, så det er ikke alle, der står i. Der er overskyet i Aarhus. Okay, her er der virkelig, virkelig varmt. Okay, nu laver jeg også flere end højst nødvendigt. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om der er nogen, der bager med. Det må man gerne lige give en heads up om. Godt. Og vi tager lige den her, den var også meget pæn. Hvis man har skåret sine æbler på et mandolinjern, så går det ret hurtigt med at få dem tørret. Fordi så er de ret tynde skiverne. Hvis man har skåret det med en kniv, så kommer det til at tage lidt længere tid i ovnen. Vi har taget det tager 1,5 time ved 100 grader. Hvis man har lidt travlt, så kan man tage den op på 150 grader, og så kan det godt klare en time. Men der skal man altså lige være en lille smule ops på at holde øje med dem, fordi alt efter hvor tyndt man har skåret sine skiver, det kommer an på, ja, hvor lang tid det tager. Så ind i ovnen, hold øje med dem. Hvis I har travlt, sæt den på 150. Diana, hun spørger, om man kan dyppe dem i rødbedesaft. Det tror jeg godt, man kan. Måske. Jeg har ikke prøvet det, men jeg tror godt, man kan. Og der er flere, der skriver det med. Emilie skriver, hun er i fuld gang. Og Laura Rindum skriver også, ja da, hun er også med. Fedt. Rikke skriver, hun bærer med, og hendes æbler er snart færdige.
Bum, der var sgu en, der var hurtigere end mig. Godt. Det næste, vi skal i gang med, det er, at vi skal have lavet vores nougat-creme. Det, der er vigtigt med den her nougat-creme, det er, at vi sådan får forholdsvis lavet den ret hurtigt, fordi at den skal køles ned under 5 grader. Hvis den ikke kommer ned under 5 grader, så når man begynder at piske den, så vil den skille. Der er rigtig mange, der skriver til mig, når vi laver cremer, som er baseret på fløde, som skal på køl, at den skiller. Og der er kun én grund til, at den skiller, og det er simpelthen, at den er for varm. Så under 5 grader, det er meget vigtigt. Jeg har valgt at komme et enkelt blad husblas i den her nougat-creme, og det er bare lige for, at den sætter sig lidt mere. Så jeg tager et enkelt blad, og det kommer jeg i koldt vand, sådan at hele bladet er dækket af vand. Og den sætter jeg lige til side. Så tager jeg min gryde, og i min gryde, der har jeg noget nougat. Jeg har bare lige skåret det i tern. Og der skal jeg bruge 100 gram. Og så skal jeg bruge 4 dl fløde. Martin Rosenqvist fra Jørgen bærer også noget, siger han. Sådan. En mand, det elsker jeg. Mænd bærer. Det er sejt. Over på blusset med den. Tænder op på middel varme. Og så tager man lige en palette, eller en ske, eller hvad end I kan finde. Så får jeg lige sådan, at alt nougat er dækket. Og så skal man altså lige holde øje med sin fløde, eller sin den her nougat-fløde, fordi at hvis det begynder at boble, så vil det altså blusse helt vildt meget op, og det gider vi ikke. Mens den står og hygger sig, så skal vi have blendet vores ting til vores kiksebund. Det som vi starter med, det er, at vi tager vores, hvad hedder det, ristede mandler, eller de er ikke ristede endnu, men det bliver de. Sådan. Og dem rister vi lige kort af, for at de giver en lille smule ekstra sprødhed. Sådan. Og det er bare helt almindelige splitter, altså mandelsplitter, jeg bruger. Og den kommer jeg bare på en pande. Sådan, og det er uden fedtstof eller noget som helst. De skal bare lige have lov til at blive ristet kort af. Så lige nu, der har vi vores æblechips i ovnen, som vi har farvet røde. Så har vi i gang med at lave vores nougat-creme. Og vores nougat-creme, den består kun af husblas, fløde og nougat. Og den er vi lige ved at varme op her. Og så har vi vores mandelsplitter, som vi er ved at riste til vores bund. Er I med derude? Stik mig lige en thumbs up eller et eller andet, hvis at I er med. Og hvis det går for hurtigt, så må jeg altså også lige sige til. Der er mange, der bare kigger med, skriver de. Mange, der kigger med. Yes. Så var også en på Rønne Hospital, der lå og så det. Sådan kan man jo også. Og det, som vi har gang i her med vores nougat, det er, at vi skal have smeltet vores nougat i fløden, så det ligesom bliver en homogen glasse. Det kan være, at hvis du kommer over på den anden side, så kan folk lige se, hvordan det begynder at se ud. Så kan I se, nu begynder den at få sådan en lækker nougat-farve, tror jeg, jeg vil kalde det. Og nu kan I se, nu begynder det lige så stille at smelte sammen med vores fløde. Og herover der rester vi mandlerne, og det er simpelthen for at få en lille smule mere bid i dem, så får de lige en lille tur på panden. Perfekt. Hvor mange har vi med? Lige omkring de 500. Lige omkring de 500. Ja. Det er smukt, venner. Jeg er meget stolt over, at det er så mange, der ser med i det her dejlige vejr. Bruger du en speciel nougat, bliver spurgt? Nej. Jeg bruger bare den nougat, jeg lige havde i skuffen. Eller i køleskabet. Så det er bare, ja. Der er ikke noget specielt over den. Det, som vi skal gøre, når vi har lavet vores nougat-creme, det er, at vi skal have den i en pose. Hvis man ikke har travlt, så kan man bare komme den i en skål, og så bare komme den ind i køleskabet, og så lade det køle ned. Hvis man har travlt, så kommer man i en frysepose, og så kommer man den på frost, fordi så går det hurtigere med at få kølet den ned. Kan man bruge den der nougat-creme til andet, bliver der spurgt? Altså man kan bruge den til alt muligt. Man kan bruge den til at sprøjte knopper med, altså toppe på forskellige kager. Man kan bruge den på talkager, faktisk. Det vil faktisk sige, det er sådan en rigtig god talkage-creme.
Det ved jeg ikke, man kan sige. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Okay, se, nu begynder de her at få en lille smule farve. Godt. Når de begynder at se sådan her ud, så slukker vi for blusset. Jeg har også slukket for min nougat-creme. Så tager jeg min husblas, som jeg har haft i blød i koldt vand. Den fisker jeg lige op. Vrider for vand og lader den smelte ned i cremen. Vi har den her creme ned. Der er nogen, der ikke har gas. De er lidt længere tid om. De er lidt længere tid om. Okay. Magnus, skal du tage din ene hånd og tage fat derover, hvis det ikke er for varmt? Yep. Perfekt. Og det jeg så gør, det er, at jeg lige masser den flad, fordi så går det hurtigere med at køle. Så når I har lavet cremen, hvis I har travlt, og I bager mad, så kom den på en frysepose. Jeg går lige herover, fordi ja. Der er vist dårligere signal herfra. Okay. Kom den i en frysepose, og så skal den bare være helt flad inden i fryseren, fordi så går det noget ud. Der er også en, der foreslår, om man kan bruge Nutella i stedet for at lave nougat-creme, hvis man snyder lidt. Det tror jeg godt, man kan. Jeg har ikke prøvet det. Men Nutella er måske det svære at arbejde med, tænker jeg. Fordi det er så hårdt. Jeg ved det faktisk ikke. I don't know. Nå, nu har vi vores æbler i ovnen. Vi har vores nougat-creme på frost. Og nu skal vi videre med vores bund. Og til vores bund, det eneste vi har gjort, det er, at vi bare lige har ristet vores nødder af. Så har jeg varet min, min digestive kiks af. Jeg har varet makroner af, jeg har min smør, og der, min dessertsovs, og min mandelaroma. Så det er de ting, jeg skal bruge i vores den her, hvad hedder det, bund, makronbund. Ham, dibidip, dibidibidibidibidib. Vi starter med at tage vores kiks og vores makroner, og dem kommer I op i jeres blender, foodprocessor, minihakker, hvad end I har. Og så skal det bare have en ordentlig tur. Hvis ikke man har noget af det, så kan man også bare tage en pose og tage en kagerulle, og så går man bare amok. Det kan man også. Jeg tager bare lige den her og blender. Så har vi den her fine mel. Er der stadig klumper i? Mm. Louise spørger, om man godt kan bruge hakket mandler. Yeah. Det kan man sagtens. Man kan godt bruge hakket mandler. Mandelsplitter er bare lækre, fordi at de har den der størrelse, de nogle gange har. Det kan jeg godt lide. Sådan, nu tror jeg, vi fik det. Nu fik vi gjort det ordentligt, venner. Så det, jeg har gjort i forhold til vores bund indtil videre, det er, at jeg har taget vores kiks, vores makroner, blendet. Så har jeg vores mandelsplitter, som jeg lige har ristet. Nu tager jeg min smør, og den skal jeg have smeltet. Og man kan smelte den i en gryde, eller man kan smelte den inde i mikroovnen. Det er op til en selv. Så skal jeg lige have en skål, som jeg kan vende det hele sammen med. Vores smør, den er der også lige om lidt. Men de siger, at kvaliteten er bedre, når du står her. Den er bedre, når du står der? Ja. Okay. Kvaliteten, det, sådan er det at bo på landet, venner.
har vi vores smeltede smør. Kommer vi ned til vores kiks og makroner. Så tager vi vores mandelaroma. Og mandelaroma, det giver sådan en... Det er sådan en total makron-duft. Ja, prøv at duft. Ja. Den tager vi også lige en squeeze af. Jeg kan ikke huske, hvor mange teskefulde det er. Det er ikke så god til det. Så bliver spurgt om, hvis cremen er skilt, om man så skal starte forfra? Ja. Hvis en creme er skilt, så er det forfra. Den kan man altså ikke redde. Man kan redde den, hvis man er gået i gang med at piske, og man ikke synes, der sker noget, så stopper man ASAP. Måler den, og hvis den er over 5 grader, så stopper man og smider den i fryseren igen. Så kan man redde den. Men... hvis man har pisket, og den er skilt, så er det bare too late. Den her, der skal vi bruge 35 gram. 15. Sådan kan man også gøre det. Dip. Og ved I, hvorfor jeg hele tiden kigger på den her opskrift? Det er fordi, at hver gang så glemmer jeg noget. Og I husker mig altid på det, men nu vil jeg prøve i dag at se, om jeg kan huske det hele, uden at de skal hjælpe mig. Det kunne være rart. Godt. Vi skal have vendt det her sammen. Og Lone er glad for at have det på, når hun er på køer. Vi har fået at vide, at Lone er i Danmark. Er Lone i Danmark? Mm. Nej, hun er hjemme på ferie. Ja. Så hun er ikke engang med fra Minnesota nu. Men det kommer for evigt til at være Lone fra Minnesota. Så tager vi vores mandelsplitter, som vi har ristet. Den vender vi også i. Den her, der kan godt lige tage lidt mere caramel cream. Hvis I har vejet af, så gør I bare det, der står på opskriften. Godt. Nu har vi vores mega lækre bund. Så har jeg taget mit kagefad. Justerbare kagering. Kommer op på. Og så skal jeg lige have en saks. Jeg har set en saks et sted. Jeg har lige købt ny sakse. 2 sekunder. Så tager jeg mit kageplast. 554. Dejligt. Sådan. Så jeg har simpelthen min kagering. Kageplast rundt om. Og okay, nu vender jeg lige den her, så I kan se det. Så tager jeg bare min bund. Ej, dufter det her godt, altså. Så siger vi, spørger om du ikke mangler smør. Nej, det har du ikke. Smør? Det har jeg ikke mangler. Så tager jeg lige et glas, og så tager jeg simpelthen bare lige og banker min bund flad. Og jo mere man ligesom får, altså jo mere, hvad kan man sige, perfektionistisk man er med det her, jo mere lige en kage vil du opnå. Så det første jeg gør, det er, at jeg ligesom får banket den sådan forholdsvis jævn. Sådan. Så tager jeg simpelthen kanteren hele vejen. Der bliver spurgt, om du laver en fordybning. Om jeg laver en fordybning? Nå, det er fordi, det ser ud som om kanteren er oppe, men dem trykker du ned nu. Ja, kanteren trykker jeg ned nu. Jeg starter med at lave midten, kan man sige, med glasset. Og derefter så tager jeg bare en ske, og så kører jeg bare hele vejen rundt. For simpelthen at sikre mig, at jeg får en flot, jævn bund. Sådan der. Den her, den kommer jeg ind enten i køleskabet eller på frost. Det er bare lige for, at den får lov til at sætte sig, mens vi laver vores æblekompot.
576. Hold fast, venner. Det er dejligt. Godt. Vi skal nu i gang med vores æblegrød. Jeg larmer lige. Sorry. Til vores æblegrød, der skal vi have æbler. Så skal vi have sukker. Så skal vi have noget vaniljepasta. Og det kan både være den her, og det kan også være Taylor & College. Det er lige meget. Så skal vi have noget skal fra en citron. Og det her, det er ligesom vores syrlige element. Og der bruger du vel en usprøjtet? En usprøjtet citron, og så har jeg også skyllet den inden. Sådan. Det her har jeg ikke skrevet, men man kan altså godt tage lidt af saften, hvis man vil have den ekstra syrlig. Og det kan jeg altså godt lide. Der er mange, der synes, at mine kager er mindre søde end andres kager, men det kan jeg altså godt lide. Så hvis man er til sådan lidt endnu mere syrlige, hvad hedder det, kager, så tilsætter jeg altså også bare citronsaft. Jeg har spurgt, om man kan bruge æblemos, man har haft i fryseren. Ja, det kan man godt. Godt. Så tager vi lige vores vand fra før, hvor vi havde husplads i. Og der tror jeg nok, at jeg har skrevet, at vi skal bruge 3 blade. Så jeg tager 3 blade, 1 ad gangen. Kommer ned i mit vand. Sådan. Og så skal jeg have 10 liter mål. Og der skal jeg have 1,5 deciliter vand ned til den her. Og ned her i, der har vi sukker, æbler, citronskal, citronsaft og vaniljepasta. Sådan. Det kommer jeg over mit blus. Og det er bare op på fuld hammer. Nu bliver jeg nødt til at tjekke mit blodsukker. Ja, jeg skal have en juice. Du skal smage lidt mere på kagen. Jeg skal kunne smage mere på kagen, ja. Så mit blodsukker ikke... Det ikke falder. Til jer, der ser noget, der ikke ved det, så har jeg type 1 diabetes, og jeg har lavet blodsukker lige nu. Så jeg tager lige en juice. Godt. De æbler, som jeg har valgt at bruge, det er... Det kan jeg kan se på pakken, hvad de hedder. Der står bare danske æbler. Nej, der står sort Unami. Og det er bare for at sige, at hvis man laver den her æblegrød, og man for eksempel bruger pink apple. Pink apple er bare sådan lidt, jeg ved ikke om den er sort, men det er bare sådan lidt mere hårdt. Altså det er hårdere æbler, så de er sværere at koge ud. Så derfor er det en god idé, at man tager nogle æbler, som er så bløde. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om der er nogen, der er æbleeksperter. Kan I ikke lige skrive, hvad for nogle æbler, der er bløde æbler, eller sådan mere, sådan de er nemmere at koge ud? Jeg har ikke lige fået mig googlet frem til det. Det kan være, nogen af jer ved det. Rikke, hun spørger, kom du huspladsen i æblekompotten? Huspladsen har jeg taget og kommet i koldt vand. Det starter man med at gøre. Man skal altid udbløde sin husplads først. Så lige nu er den bare i koldt vand. Nu tjekker jeg lige til mine æbler. Det kan være, Magnus, at du lige kommer over lige og lurer. Så kan folk lige se, hvordan det ser ud.
Rikke skriver, at gråstenæbler er gode. Gråstenæbler er gode. Skal jeg bare se her? Så tager jeg bare lige og vender dem her, skal man altså lige selvfølgelig passe på sine fingre, ikke? Men man kan vende sine æbler en gang, fordi så, så går det lige lidt hurtigere. Sådan. Ramme op, så kan du lige filme hernede i, så folk lige kan se, hvad der sker her. Her er vi simpelthen bare ved at koge vores, vores æbler ud. Godt. Så der bliver budt ind med Gråsten og Ingrid Marie nogle danske æbler. Okay, godt. Så har vi styr på det. Det er vi færdige med, det er vi færdige med. Og sprøjtepose. Skal vi lige have. Sådan. Hvis der er nogen, der bager med, så må man gerne sige, om man er med i forhold til mig. Der er en, der er lidt kæk, hun skriver, hun ser med fra terrassen på Costa del, Costa del Terrasse, skriver hun. Costa del Terrasse. Godt. Augustæbler. Hvad er augustæbler? Pas. Er det bare nogen, der... Augustæbler. Er det plukkes i august? Plukkes i august. Der må jeg være, jeg svar skyldig. Hvad hedder det ikke det? Sådan. Else beskriver, hun er helt bagud. Hun er helt bagud? Nå, for fjulet. Hvordan kan det ske? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Men der er flere, der skriver, at de er ved at sætte æbler over. Ja, det kan selvfølgelig godt være, at hvis man ikke lige har fået dem skrællet, så kan det selvfølgelig godt være, at det... Ja. Malene Nikolajsen skriver, hun er heller ikke noget. Hun er heller ikke noget. Lige nu kan man sige, der skal I bare vente på, at æblerne de ligesom bliver kogt op. Så lige nu er der tid til, at I kan få dem skrællet og hakket og komme dem i gryden. Mine, de her æbletips, de er meget snart ved at være der. Så hvis I har sat jeres over, så, så skal I altså lige holde øje med dem nu. Hvis I i hvert fald har skåret den lige så tynde, som, som jeg har, så er vi altså meget snart ved at være der. Og det er det, der sker, når man skruer ovnen op på 150 grader, det er, at man hurtigere kommer i mål med dem. Godt. En sprøjtepose. Laura, hun har allieret sig med sin far, Torben, som er med som opvasker. Jeg gad også godt have en opvasker. Er der nogen, der gerne må komme og rydde op? Dem, der ser med fra Åbina, kan I komme og rydde op? Nu skal du nok passe på, hvad du siger. Ja, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Der kommer der helt hold. Det, man kan gøre klar, hvis man er med, det er, man lige kan gøre en sprøjteplus. Sprøjteplose. En sprøjtepose klar med en stjernetyl. Lige den skal vi bruge, når vi skal sprøjte vores kage op, så der er lang tid til endnu, men vi gør den bare lige klar. Sådan. Og vores æbler skal vi også smide ud. Når ens æbler er ved at være kogt møre, så tager man en stavblender og lige blender lidt ned i den. Den her den er mega smart, fordi den er trådløs. Men jeg kan få svinet til at virke. Så tager jeg simpelthen bare lige og giver dem en stavblendning. Jeg vil gerne have den, vi skal bruge lidt. Sådan. Yeah.
tænker over på, at Louis kan slikke alt rent bag sig. Louis? Det får han sgu ikke lov til. Lige koge lidt mere ind. Mine æblechips, dem tager jeg ud af ovnen nu, venner. Så vær lige ops på, hvordan jeg ser ud. Det kan være, vi skal se, hvordan din ser ud, for at være klar. Jeg kan sige, at den er lige, de er lige ved at få for meget, så det var godt, at vi fik dem ud nu. Jeg elsker den her slags sådan naturpynt, som er sådan totalt uperfekt, hvis det giver mening. Det synes jeg, det er fantastisk. Og så smager de sindssygt. Det vi som sagt, vi laver, det er vores æblegrød. Så jeg laver lige en bitte opsummering, venner. Vi har nu taget vores æblechips ud af ovnen. Vi er i gang med at lave vores æblegrød. Vi har vores nougatcreme plus vores bund på frost. Vi har klargjort vores chantilly. Jeg kan ikke udtale det. Den slags flødeskum. Chantilly. Ja, så prøver jeg lige at udtale det. Det er fordi, det er en flødeskum, så man siger, det er en luksusflødeskum, så kommer man lige en lille smule vaniljepasta i, og eventuelt en lille smule flormelis, så bliver den bare lige lidt mere lækker. Chantilly. Chantilly. Jeg kan ikke sige det. Jeg opgiver. Først vi savblander lige det her en lille smule mere. Kan I se, nu er mit vand lige så stille ved at fordampe, og det er det, vi skal have den til, så den lige bliver en lille smule mere, hvad kan man sige, fast i konsistensen. Det er da mærke det søde forklæde. Det er godt. Det er jeg meget glad for at høre. Jeg elsker mit forklæde. Jeg kommer til at have det på hele tiden, Lone. Nu er vi næsten ved at være der med den her kompot, venner. I må gerne lige give en melding, hvor langt I er. Og der må... Blender der ikke særlig meget, altså de synes stadig, der er mange klumper i. Ja, men det må der gerne være. Jeg kan virkelig godt lide, at der er bid i den her æblecreme. Det hedder ikke en æblecreme, det hedder en æblekompot. Så der må meget gerne være æblestykker i. Det generer på ingen måde mig, tværtimod. Der bliver også spurgt, om den kan laves på forhånd, den der æblekompot. Æblekompotten kan sagtens laves på forhånd. No problemo. Bare kom den i køleskabet, når den er færdig. Nå nej. Hvis man vil lave den på forhånd, nu skal jeg lade være med at sige noget, der ikke passer. Hvis man laver den på forhånd, så skal man bare lige huske, at man ikke må komme husplads i, før man skal samle den. Så man kan godt lave sin æblegrød og komme den ind i køleskabet. Så skal man have varmet den op igen, så man kan smelte sin husplaster i, fordi den skal jo sætte sig som et lag. Ja. Så der var jeg lige vel frisky. Hov, der sprøjtede jeg på min nye forklæde. Ups. Du
Susanne siger, at det der creme, det udtales chantilly. Nu skriver det i lydsprog. Chantilly. Okay. Tak, Susanne. Tusind tak for det. Nu kan I se her, kan I se, hvis nu I kigger hernede i gryden. Der er stadig en lille smule væske tilbage, men vi er næsten ved at være der, hvor den er kogt ud. Så jeg nupper lige min kage her inden fra frost. Og Magnus, det kan være, at du bare hopper herover, så kan vi lige se den her bund. Sådan. Så tager vi vores husplads. Og igen fisker det op her af vandet og vrider det. Og lader det smelte sammen med vores æblegrød. Her skal I altså passe på jeres fingre, for det er så mega varmt. Så bliver din kage rigtig varmt. Ja. Sådan der. Fordeler vi det lige sådan forholdsvis jævnt. Sådan. Så skal den bare ind på frost igen. Og så skal den have lov til at sætte sig. Så skal vi have fat i vores hindbær. Og husk lige at være lidt forsigtig med hindbærne. Dem giver vi lige et lille let skyld. Du bliver spurgt, om man kan bruge almindelig husholdningsfilm i stedet for kageplast. Husholdningsfilm? Det kan man ikke rigtig jo. Måske kan man godt, altså man får ikke et lige så skarpt snit ud langs kanten, men det gør selvfølgelig ikke så meget, fordi at den skal pyntes bagefter. Den skal pyntes lige præcis med flødeskum bagefter. Så det gør altså ikke så meget. Så det tænker jeg umiddelbart godt, man kan, ja. Vil man kunne komme æblekompot på en mazarinbund? Ja. Tænker jeg, at umiddelbart godt, man kan. Der er også, man kan også pynte med andre bær, det har vi til dem. Ja. Så tager vi lige dem her, og husk nu lige, når I gør det her med jeres hindbær, lige at være en lille smule forsigtig med dem, så at de ikke smatter ud, eller hvad kan man sige. Sådan. Vi skal gå hånd i hånd, du og jeg. Så tager jeg lige en lille skål, hvor jeg kan komme min hindbær op i. Er I med, folkens? Ja. Det kunne vi godt lide. Der var en, der var... Var det Lisbeth, der var bagud? Der var i hvert fald en eller anden, der var lidt bagud. Hovsa? Hvad er det for en lille hånd? Haps. Er de gode, Magnus? Ja. Malene skriver, hun koger stadig æbler. Hun koger stadig æbler. Okay. Og Rikke Dyrhus siger, hun er kun med takket være sin assistent. Sin assistance for mor og far, der åbenbart hjælper med også. Sådan.
søde Louise siger, at du ser godt ud i dag. Tak. Jeg tager min... hvad hedder det? Nu er creme. Er den blevet helt kølig nu, eller hvad er under den? Under 5 grader. Nu vil jeg lige se, om jeg har et eller andet termometer. Ja. 3,7. Det er perfekt. Og hvis jeres creme ikke er kold endnu, så lad være med at begynde at piske den. Det er simpelthen for dumt. Fordi så vil den altså skille. Og Rikke siger, at hendes creme er ikke helt kold nok. Nej. Så hvis den ikke er kold nok endnu, så venter den. Det er vigtigere, at I får en god creme, end en skilt creme. Det er mit nye bossud. Hvad er en god creme, end en skilt creme? Mm. Godt. Så skal vi have pisket den her op til en fast flødeskum. Eller fuldstændig stiv frossen, så skal den selvfølgelig lige have lov til at... Men ellers nej, altså, den må, altså hvis den så fryser, så bare lige lade den søge op, og så piske den igen. Det er når den rammer, hvad hedder det, piskerisen. Hvis vi husker, at I pisker den her creme, at det er 4 dl fløde, så husk lige på, hvor lang tid det tager at piske 4 dl fløde, sådan at man ikke begynder at tænke, åh, den kommer aldrig nogensinde til at blive flødeskum, men tænk lige over, hvor lang tid det tager at piske 4 dl fløde, det er næsten en halv liter. Og så husk at holde øje med jeres creme, man kan også overpiske den, fuldstændig ligesom en flødeskum. Den består jo, størstedelen af den her creme, den består jo af fløde. Så derfor skal man også huske, at man kan også skille den ved, at man pisker for længe. Så husk at holde øje med den. Jep, den skal komme til at ligne flødeskum. Og man kan altså lige mærke her på skålen, hvis det er. Så kan man mærke hernede på kedlen, eller hvad det hedder, om det stadigvæk er koldt. Og hvis det stadigvæk er koldt, så er det fint. Se, nu begynder den faktisk at blive mere fast. Kan I se, nu venner? Nu kan I se, nu begynder det snart at ligne en flødeskum. Det er lidt lige på lidt mere.
prøver lige at slukke den, så I kan se. Okay, se, nu er den næsten ved at være her. Jeg kan lige prøve at løfte op her en gang, så kan I se. Den vil være en rimelig fast flødeskum. Vi giver den lige lidt mere. Man kan faktisk godt, det kan måske lyde mærkeligt, men man kan godt komme en lille smule flage selv lige. Det smager så også godt, vil jeg bare lige sige jer. Det smager så godt. Vores æblekompot er stadig lige lidt for varm, til vi kan komme den her over. For igen, som jeg sagde før, husk på, at når I laver den her, så består den meget af fløde, og fløde kan ikke lide varme. Den hader varme. Fløde og varme, no. Nej tak. Så hvis den her den kom over en for varm æblekompot, så ville den også komme til at være for varm, og så vil den skille, altså så vil fløden igen skille, fordi den kommer til det her varme. Så vent lige indtil, at vi er sikre på, at den er kold nok. Det vi lige kan gøre, det er, at vi lige kan komme i en sprøjtepose. Hende, der ikke var med, og hende, der kogte æblegrød, hvad siger I? Hvordan er I med tiden? Og er der nogen, hvis cremer, de kan piske nu, eller er de stadigvæk for varme? Det laver jeg skovet, hendes nukkercreme var ikke klar. Den var ikke klar. Og igen, hvis den ikke er klar, så vent. Sikker på, at den er kold nok. Det kan man sagtens. Og Maline skal hun koge stadig æbler. Hun koger stadig æbler. Hvad for nogle æbler, men hun har haft? Rikke, hun skriver også, at hendes creme er også for varm til at blive pisket. Godt. Så venter vi der. Jeg tager lige en skål mere. For den skal vi bruge til at piske vores chantilly. Vores luksusflødeskum. Det kan jeg kalde den i stedet for. Alle er med på det. Charlotte skriver, at den nuka-creme er farlig god. Godt. Ej. Vores æblekompot, den er kold nok nu. Jeg kan se, at jeg ikke har kogt vand, nok vand ud. Prøv at se her. Jamen, det er så det samme, nogen skriver, at der kommer, der er også for meget vand ved deres æbler. Det var fordi, jeg var for utålmodig, venner. Det får man ud af det. Der sker ikke noget med det. Det gør bare, at det lige løber lidt ud, så tørner det er. Men det havde været smart, hvis jeg lige havde kogt den lidt mere ud, ikke? Men sådan er det med mig og min tålmodighed. Vi skal gå hånd i hånd. Jeg kan fortælle, at næste gang, der er live, det er den 30. Ikke? Er der ikke noget, der 20. i dag? Omvendt. Er det omvendt? Hvad dato er det? Det er den 30. Næste gang er den 28. juli. Og der kan jeg fortælle, at... det er bryllupsflødeboller, som vi skal lave. Så der får I simpelthen en live, hvor vi laver flødeboller. Det tror jeg, der er ret mange, der meget gerne vil have. Jeg tager min nougat-creme. Der er en, der spørger, om bunden ikke bliver blød, når nu æblen er for våde. Nej, den har jo sat sig inden i, hvad hedder det,
ind i fryseren, så den kommer ikke til at blive våd. Det er sådan ret fast, knasende bund. Men godt spørgsmål. Sådan. Jeg lever af. Tager jeg lige en vinklet palette. Og så smører jeg et forholdsvis, ikke et forholdsvis, jeg smører et jævnt lag ud, så det er så lige som muligt. Og det er simpelthen fordi, at det er her, vores hembær kommer til at ligge. Til sidst. Sådan. Jeg synes, der er meget opvask til den her kage. Kan jeg mærke. Ingen bryseren igen, venner. Sådan. Nu går vi i gang med vores luksusflødeskum. Det kommer jeg nemlig til at kalde den på nu her. Der skal jeg bruge 3 dl fløde. Og det her, venner, det er det sidste, vi skal. Så skulle vi meget gerne have en kage og lidt, der står og er smuk. Vi ser alt det opvæske. Mads, kom hjem og tage den. Rikke, hun mener, du må have en superfryser, siden hun køler så hurtigt, hun kan ikke følge med mere. Hun kan ikke følge med mere, okay. Jeg har også en chokfryser. Eller det hedder det ikke. Den det øverste del hedder så chokfrys. Jeg ved ikke, hvorfor det fryser hurtigere. Hvor mange har jeg kommet ind nu? Har på 3. 3? Ikke med den. Med den her? Ja, 3 liter. Ikke med den. Fuck. Og her kommer jeg en lille smule. Vaniljepasta. Og så kan man eventuelt tilsætte en lille smule flormelis. Hvis man vil. Og så piskes der. Jeg mener, der er meget glat kagel og smile. Har I lagt mærke til, venner, at jeg har ikke glemt noget i opdagelsen her gang? Og her vil vi faktisk gerne have en forholdsvis fast flødeskum, fordi det er den, vi skal bruge til at sprøjte op med. Så den må gerne, altså, den må gerne have noget fasthed. Den skal ikke, selvfølgelig ikke blive smør, og den må heller ikke blive skilt, men vi vil bare gerne have en forholdsvis fast skum. Der er en, der spørger, om vanilla paste er det samme som vaniljesukker? Nej. Vaniljesukker har jo også sukker i sig. Altså det er jo vanilje, sådan noget vanilje og så sukker. Hvor at den her, der er der selvfølgelig også sukker i, fordi den ligger jo i den her, hvad kan man sige, sirup eller sukkerlag eller hvad nu det er. Men den smager meget mere intenst af vanilje, de her paste. Så jeg bruger virkelig paste i meget. Altså, og jeg udskifter tit vaniljesukker med den der paste, fordi jeg synes, at den der vaniljesmag fra pasten smager langt mere igennem. Jeg gemmer lige en lille smule flødeskum. Fordi det skal jeg have på toppen af kagen. Og det her, det skal jeg have på sprøjtet sideren med. Nu ser vi lige. Den har sat sig. Det
Den virker meget blød. Okay, jeg kigger lige, venner. Det kan godt være, den kommer ind igen. Nej. Jeg tror sgu ikke, den løber nogen steder. Der kommer godt nok lidt væske ud af den, hva'? Herovre er den venner. Det får I lov til at se. I får ikke lov til at se, hvor det går vist. Så til jer, der stadigvæk koger kompot, god beslutning at koge lidt mere vandet fra. Amatør, hva'? Sådan. Godt. Jeg tror ikke, at jeg behøver at komme, flødeskum på toppen, fordi jeg kan se, at den er ret blød, så der vil hindbærne sætte sig fint fast. Så nu tager jeg den her, og så skal vi til at lave... Hvad kan man sige? Hvad hedder det her? Klassisk lagkagepynt. Ja. Yeah. Det er vel egentlig meget klassisk lagkagepynt. Altså, det er den her slags pynt, som jeg kan huske, at mig og Magnus vi lavede, når vi holdt børnefødselsdag. Mm. Eller jeg nok mest lavede, egentlig. Jeg ved ikke, hvor meget Magnus han. Han tog på. Men det var den her, hvor man sprøjtede op og ned. Det er lidt irriterende, at der kommer lidt for meget væske ud af den æblegrød, men det er jo min egen skyld. Er sådan en klassisk æblekage her, ikke venner? Det går man aldrig galt i byen med. Du blev spurgt, om det var grønne æbler, der blev brugt, siden det sådan er lidt grønligt? Nej, det var det faktisk ikke. Det var de der danske æbler, hed det. Så det... Det må jeg melde pas på, hvorfor de er lidt grønlige i det. Sådan. Så tager vi vores hindbær. Hvor lang tid kan kagen holde sig på køl, bliver der spurgt? En dags tid. Tænker jeg umiddelbart. Ja, fordi æblerne vil arbejde. Ja, og flødeskummen. Altså, ja. Jeg vil, hvis jeg skulle bruge den, så ville jeg vente med at pynte den med både, hindbær og flødeskum. Og så ville jeg... Og så vil jeg komme den på frost, og simpelthen bare lade den stå der, tage den ud dagen før, kom den i køleskabet, lade den langsomt tø op i køleskabet. Og så pynte den, den dag den skal laves, fordi det her flødeskum, det holder simpelthen ikke, ikke hvis man vil bruge den efter 3 dage for eksempel. Det duer altså ikke. Desværre. Når jeg kommer hindbær på, så starter jeg altid ud fra kanten og arbejder mig ind, fordi at det er meget svært at ramme en, det er meget svært at ramme midten, hvis man starter ind i midten, så her er man sikker på, at man får sådan en pænt hindbær, hindbærtop, hindbærmønster. Jeg glæder mig virkelig til at se jeres kager. Jeg kan fortælle, mens jeg står og pynter den her, at hvis I laver den nu eller en uge frem, så husk at lægge den op på Instagram, hashtag baglivemedliv, og så trækker vi en vinder, og så modtager man et flødebolle-kit inden for bagetid af, hvor man simpelthen får alle de remedier, man skal bruge til at få det bedste resultat med flødeboller. Og næste gang, det er som sagt den 28. juli, og det er der, hvor vi skal lave flødeboller. Bryllupsflødeboller. Og den ene er med kaffe, fordi det er Masses yndlings. Og den anden er med frugt, fordi det er min yndlings. Så det er ligesom Hannes. Hans og Hennes. Det er det, jeg vil sige. Så ja. Nu tager vi vores æblechips. Og man skal ikke have en privat profil, når man lægger sit billede op, så kan vi ikke se det? Nej, husk at jeres profil skal være åben for
for at vi kan se jeres kreationer. Man kan eventuelt lige lave den åben i en uges tid, og så gør den. Prøv at være igen, hvis jeg. Ja. Ser den flot ud derovre fra, Magnus? Den ser superflot ud. Det er altså sejt pynt, det der. Ja, jeg elsker altså den her slags pynt. Magnus elsker hindbærne. Ja, så tror jeg, at vi stopper, venner. Den ser lækker ud. Super fedt. Endnu en omgang bag live med liv er slut. Dem her, lige nu der er på sådan lidt på kur. Men de har, det er ikke ligesom chips, men næsten. Og jeg savner chips. Det her er mest næsten så sundt. Godt, nu skal jeg se, om jeg har fået sagt alt, jeg skal. Kagen er klar. Kagen er klar, venner. Det er en æblelagkage med en makronbund, æblekompot, nougatcreme, friske hindbær og æblechips. Og pyntet med chantilly-creme. Pyntet med chantilly-creme. Tusind. Altså alle skriver, at de vil se snittet, så det vil jeg ikke om. De vil se snittet. Det gør vi, venner. Jeg skal lige finde en god kniv. Se det snit. Det er godt, I siger det. Ellers så glemmer jeg det. Okay, nu skal vi lige se. Vi flytter lige lidt vores pynt, så den kommer med. Ægte. Det har jeg ikke. Det bliver den her. No! Okay, min creme har ikke helt sat sig. Kan man se noget snit? Ikke rigtigt. Derinde kan man lidt se det. I kan se, den her nougat-creme, den har altså ikke lov til at sætte sig helt. Bøv. Men jeg kunne lige lave en kage, fordi jeg måtte have lov til at smage i dag. Lad jeres kage, når I har pyntet den. Lad den stå lidt længere ind i køleskabet, så at I kan se, at jeres nougat-creme får lov til at sætte sig, så den ikke løber ud sådan her. Det vil altså være ærgerligt. Men hvis jeg som sagt nu det her på halvanden time, så det er derfor, det skal gå lidt chipped. Altså, det smager. Ja. Min mor og fars æblekage. Mig og Magnus, vi er blevet fodret med æblekage ret meget. Tusind tak, fordi I har set med. Og det er med i munden. Lad jeres kage stå på køl en halv time længere, end jeg har gjort, så den lige får lov til at sætte sig 100%. Makronbund, æblekompot, nougatcreme, luksusflødeskum, æblechips og hindbær. Tak, fordi I har set med. Husk, hvis I bager den. Hashtag bag live med liv. Ligger op. I kan vinde flødebolle-kit. Næste gang vi går live, skal vi lave bryllupsflødeboller, og det er den 28. juli. Tusind tak, fordi I endnu en gang har set med, selvom at der er så fantastisk vejr udenfor. Jeg glæder mig vanvittigt meget til at se jeres kreationer. Hej.